Konrad er mit navn. Sødt. Er jeg ikke bare en faggot? Wow, yeah. New York er vendt tilbage. Fucking Er der skram for pokker? Gør noget slemt. Hurtigt. shit. Ideen var ellers Hvorfor fantastisk. virkelig ikke? Jeg tænkte, jeg slår mig i ansigtet. Helt sikkert. Yes. Hvad er det? Er det skæld? Nej, det er en krumme. Fra en kage. Det er jo en blå mand. Wow. Du er bare så kær. Jeg er lige så farlig som en mis. I skal ikke høre på ham. Fy, du skulle skamme dig. Jamen prøv nu lige at høre dig selv. Det her, det er dig. Farlig som en mis. Og jeg kan ikke engang redde min kælling af en kæreste. Ha? Nej, den blå mand har ret. Du er en kælling. Min elskede. Tænker du fandt for sådan en bitch? Vi ved jo begge to godt, at du er mega gay. Den blå mand har et kæmpe crush på dig. Du er simpelthen bare så let distraheret. Hvad siger du? Jeg siger, det bliver meget let distraheret. Hey, jeg taler til dig, dit blå svin. Hvad fuck gør du galt med dig? Hej. Du er virkelig noget helt særligt. Jeg er bare så lækker. Jeg mener, prøv du lige at overveje, hvor høj den var. Undskyld, hvad sagde du? Jeg hørte ikke efter. Sådan er det at være ultra sej. Prøv lige at se. Jeg har overtaget hele byen, og I er mine slaver. Ja, slaver nummer 1. Vi har altså ikke lyst til at være dine fucking slaver. Det fangede jeg slet ikke. Skræmmende. Ej, Didi. Det er dig selv, din son. Der fik jeg dig. Hvad betyder Adidi? Hey, Gusne. Kælling. Du er sådan en skør. Du er en luder. Det er sgu da dig, der står nede på stranden og tager imod penge for sex. Penge for sex? Jeg gør det gratis. Konrad. Hey, Nå, det må du virkelig undskylde. Jeg håber ikke, jeg gjorde dig bange. bange er jeg ej, for jeg har nemlig spist æg og bacon. Jeg tror ikke, at en simple brunch kan redde dig. Men æg og bacon er min livret. Og lige præcis derfor skal dine kugler kastreres. Men ikke så længe jeg er fyldt med æg og bacon. Fuck dit æg og bacon. Du skal aldeles ikke disse mit æg og bacon. Kan du ikke bare sige, at æg og bacon er lækker?